Jeg hedder Samuel. Jeg hedder Sofus. Jeg hedder Marius. Og jeg hedder Sanna. Og vi er alle sammen gået på Klejtrup Musik Efterskole. Alle, som vælger at tage på efterskole, er den samme type. Det er det overhovedet ikke. Men det er lidt ligesom sådan, hvad er det? Sådan breakfast cereal. Det er den samme ting, men der er mega mange varianter af den. Interessen, det er mælken. Den er alle sammen. I siger altid til hinanden, at I kommer til at være venner resten af livet fremover. Det er en helt anden slags venner på en eller anden måde. Ja, de venner fra efterskole, dem kender man på en helt anden måde, end man gør med dem fra folkeskole. Men man går ikke rundt og siger til hinanden, vi venner resten af livet. Nej, for det kan man jo ikke vide. Alle kysser med alle på efterskolefesterne, både drenge og piger. Altså, det er rigtigt. Altså, for eksempel, jeg kan sige, at jeg var ikke sådan vant til så mange forskellige seksualiteter, og så at det der, så jeg tror på efterskolen, der blev det sådan lettet. Så var der bare ikke noget i vejen med at gøre det til festerne, hvilket jeg synes, der var fucking sejt på en måde. Men alle ved også bare, at det er fis og blade. Altså, det er ikke mere end det. Og udforsk alt muligt for sjov. Altså, det var bare ikke på en seksuel måde, hvis man tænker på den måde. Altså, det er bare det kan det jo også godt være. Det kan det jo godt være, men for det meste, så er det jo bare, altså, sjov blade. Alle, der har kærester inden et efterskoleophold, slår op. Nej! Altså, det er udfordrende at have en kæreste på efterskole, fordi der er så mange nye mennesker. Man har brug for bare at være til stede og sådan lade mobilen ligge. Vi skal ikke sidde og skrive til hinanden ellers. Mm. Det er også det, som efterskolen siger til forældrene, at hvis de ikke bliver ringet op af deres børn, så er det bare fordi, de har det skide godt. Det var kun at komme nu, og så chokoladekiks. Jeg kan huske, at vi plejede at stjæle den der elkedel ude for køkkenet. Jeg havde min egen elkedel med. Næste sammen med min te. Min urtete. I har alle haft lus eller fnat. Jeg kan huske, at jeg kæmpede med dig i badet. Og så kæmpede du mig, og så fik du bare fat i sådan en kæmpe fed en. Og som Lone, vores lærer, sagde, det er ikke en skam at have lus. Det er en skam ikke at bekæmpe. Ja. Vi har haft nat. Vi er fnatkongerne på skolen. Ja, men det kommer jo. Altså, det kommer. Det følger med i pakken. Ifølge jer burde alle prøve at gå på efterskole. Ja. Yeah. Yeah. Giv det et skud. Mm. Yeah. Du kan altid droppe ud og finde noget andet. Jeg var personligt selv meget nervøs for det. Men jeg vil sige, i sidste ende, så er det fandme det værd. Yeah. Og jeg tror, at der er mange, der siger, som der ikke har gået på efterskole, at jamen, jeg er bare ikke lige typen. Men der er jo ikke nogen typisk, der ikke kan gå på efterskole. Nej, og også bare det, der er så mange forskellige efterskoler med så mange forskellige formater. Det er måske et år med altså nogle af de stærkeste minder. Lige meget hvad, så bliver man meget glad for det bagefter. Så jo, tag på efterskole for satan. Do it! Just do it! Yeah.